Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I den her video, der skal det være sådan en typer på Snapchat. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har tænkt på at lave sådan en video her, og også i forhold til typer på Instagram og Facebook og sådan noget. Men jeg har tænkt helt vildt lang tid på at lave sådan en video her, så jeg tænkte egentlig bare i dag, at nu skal vi lave den. Nu er det dagen, hvor vi skal lave en typer på Snapchat. Så jeg har fundet her 10 typer på Snapchat, som både kan være irriterende, men også ja, det ved jeg ikke. Og jeg skal jo lige huske at sige, at jeg mener ikke, at jeg ikke gør nogen af de ting, som jeg nævner, eller at I aldrig nogensinde gør det igen. Jeg siger bare, at det er ting, man sådan... Jeg tror, det er nogle ting, jeg ikke kan relatere til. Så jeg tænker egentlig bare, at vi springer ud i det. Den er der første. Typen, der kun sender snaps for streaks, eller hvad man siger. Fuck. Jeg har glemt at sende streak i dag. Sådan. Den næste type, det er typen, der skal prøve alle filters, og altså, jeg vil da gerne indrømme, at det har jeg da også gjort selv. Lige da der var filters, det kom, hvor der man lige sad, og så skulle man lige tjekke hundefilter, og man skulle lige tjekke, ja, alle filters, der overhovedet var, og man skulle lige sidde og se, hvad det var, det egentlig kunne og sådan noget. Shit, der kom mange nye filters. Ej, hvor er den cool. Hvad er det der? Som lige unicorn her. Ha! Det der, det tror jeg, alle mine snapvenner gerne vil se. Og så får jeg lige den der. Type nummer 3, det er typen, der spammer My Story. My Story. Jeg tror, alle bliver så glade for den story her. Den næste type, type nummer 4, og det er typen, der kun snapper, når det er, at personen er i byen. Jeg håber ikke, jeg er den eneste, der kan kende til det med, at man tjekker sin My Story, eller sin venners My Story, ikke? Og så bare fyldt med billeder fra byen af, eller fra videoer, og hvor der er, de råber og skriger og alt muligt. Og det er som regel den samme person, både fredag og lørdag. Og så mandag, tirsdag og torsdag, der er personens snap bare død. Den næste type, type nummer 5, og jeg vil da ikke lægge skjul på, at min lillesøster måske selv er inde under den her type kategori, kan man sige. Men det er typen, der sender kædebeskeder, altså de der, put den her på din My Story, ellers så dør din mor. Jeg synes, det er så latterligt. Hver gang jeg sådan åbner min snap, fordi det gør jeg rimelig tit, så ved jeg ikke hvorfor, men så nogle gange så vælter det ind med sådan noget med, send en ild-emoji, hvis det er, du kan trække vejret eller sådan noget. Jeg har fået en snap. Put den her på My Story, din mor. Nej. Jeg må da ikke gøre det. My Story. Send nu. Julie, hvis der du ser med, så stop lige med at sende mig sådan nogle snaps, fordi det er rimelig træls. Inden vi går videre til næste type, så kan jeg jo lige sige, at I kan gå ind og så følge mig på Snapchat, hvis det er, at I vil se, hvad jeg laver, eller hvis det er, at jeg lægger sådan nogle trælse snaps ud, for jeg er selv en af de typer, eller hvis det er, at I bare vil følge med i mit liv ude for YouTube, så kan I gå op og så scanne den der kode lige der. Den næste type, og den håber jeg altså virkelig ikke, at jeg træder nogen over tæerne ved, men det er typen, der virkelig bare søger opmærksomhed. Den her type, der bare poster et billede, der er sort og hvid, og sætter måske græd-emoji eller et eller andet halløj, og så skriver sådan noget, jeg kan ikke mere, punktum, punktum, punktum. Jeg har bare haft sådan en lortedag. Jeg har ikke nogen venner. Der er ikke nogen, der gider at være sammen med mig. Jeg sidder bare her helt alene. Jeg har ingenting at lave. Alting, det er bare lort. Det skal folk på Snap altså lige vide. Måske er der nogen der på Snapchat, der gider mig, men ja, nu prøver vi. Jeg kan ikke. Og så lige tår. Så forstår de det seriøst. Jeg håber ikke, jeg træder nogen over tæerne, fordi hvis det er, at personen ikke har det godt, fair nok, altså det vil jeg jo ikke hate på, hvis det er, man siger, men jeg forstår ikke, hvorfor man lægger det ud på Snapchat, og så skriver sådan, og jeg har faktisk prøvet på et tidspunkt, hvor jeg skrev til personen, er du okay, og så bare, ja, det er lige mig. Det forstår jeg ikke helt. Den næste type, type nummer 7, det er typen, der poster madbilleder. Det er jo lidt ligesom på Instagram, men... Åh, hvad, vi skal have pizza? Det skal Snap se. Sæt et billede af dit ansigt eller andet, men ikke lige din mad. Det er fuldstændig ligegyldigt for mig at se. Den næste type, og jeg ved ikke, hvorfor det her er blevet en trend, men folk, der laver en video af sig selv, og så zoomer det ind og ud, ind og ud og ind og ud og alt muligt. Man kan bare zoome med den ene finger, så sidder folk sådan, og så kører op og ned, op og ned, op og ned. Så zoomer den ind og ud og til.
virkelig træls at se på. Hey alle sammen, jeg håber I har haft en god dag. Jeg har ikke lavet så meget, jeg har bare slappet af, kan I forstå det? Men i hvert fald, jeg håber I har haft en god dag. Hej! Den næste type, og vi har faktisk været lidt inde på den, men det er typen, der sender billeder, hvordan man bare tænker, okay. Det kan være billeder af mad, af hunden, af et ben, eller et eller andet, hvor man bare tænker, okay, hvad pokker sender du det der for? Der er altid den type, og det håber jeg virkelig også, at I kan genkende. Det er der bare, altså det er der altid. Den næste type, og det er type nummer 10, og det er faktisk den, jeg synes, der er mest irriterende og mest træls og mest kikset, hvis man kan sige det sådan. Det er typer, der sætter Snapchat-filters, eller hvad det nu hedder, på sin kæledyr. Så sidder man der med sin kat, og så, se, den kan få et Snapfilter på. Det, hvad sker der for det? Jeg synes, det er så cringe, altså hvorfor? Med det sidste her, så vil jeg sige tusind tak, fordi at du endnu en gang gad sig at se med, eller hvis det er, du var ny og så med på den her video, så tusind tak for det. Det er jeg sindssygt glad for. Hvis det er, at du kunne lide videoen, så må du rigtig gerne smide et like. Det vil gøre mig sindssygt glad, og skriv ned i kommentaren, hvis der vil have en typer på Instagram, typer på Facebook. Hvis du vil se mere fra mig i fremtiden, så husk at subscribe til min kanal, og ellers så bare have det mega fedt, til vi forhåbentlig ses igen i min næste video. Ha' det rigtig godt. Hej hej.